Velkommen til vores gennemgang af fordele og ulemper ved Lopesan Baobab Resort på Gran Canaria. Dette 5-stjernede hotel er kendt for sit unikke afrikanske design, men er det det rette valg for dig? Vi gennemgår 2 store fordele og 2 vigtige ulemper, baseret på hundredvis af gæsteanmeldelser, som vi har læst igennem. Vi starter med fordelene. Fordel 1. Hotellets spektakulære design. Den første og mest oplagte fordel er hotellets spektakulære design. Fra den storslåede lobby til de detaljerede haver har Lopesan Baobab et gennemført og imponerende safari-tema. Gæster beskriver det som visuelt slående og som at træde ind i en film. Resortet er enormt, hvilket betyder, at gæsterne fordeler sig godt og at det sjældent føles overfyldt. Fordel 2. Poolområderne og faciliteterne. Den anden fordel, og noget gæsterne virkelig elsker, er poolområderne og faciliteterne. Med op til 9 forskellige pools, inklusive vandfald og kunstige strande, er der altid et sted at slappe af. Poolene er rene, velholdte og bidrager til en livlig, men stadig afslappet ferieatmosfære. Ingen resort er perfekt. Lad os nu se på 2 ulemper, som nogle gange nævnes i anmeldelserne. Ulempe 1. Lydniveauet på værelserne. Den mest almindelige kritik handler om lydniveauet på værelserne, hvor nogle gæster oplever, at der er lytmestøj fra gangene, naboer og aftenunderholdning. Samtidig er Lopesan Baobab et livligt og energifyldt hotel med masser af aktivitet og social stemning. Hvis du trives med puls og underholdning, er det en del af oplevelsen. Men søger du total ro, kan det være værd at have i baghovedet. Ulempe 2. Varierende værelsestandard. Standarden på værelserne kan variere, hvor nogle føles moderne, mens andre opleves som ældre med svag belysning og mindre praktiske badeværelser. Hotellet er dog først og fremmest bygget op omkring sine imponerende fællesområder, og værelserne fungerer mere som en komfortabel base end som hovedfokus. Vil du være på den sikre side, kan det være en god idé at bede om et nyere værelse ved booking. Så hvad er konklusionen? Lopesan Baobab Resort tilbyder en uforglemmelig, eksotisk oplevelse med fantastiske pools og en livlig atmosfære. Det er den perfekte destination for dig, der prioriterer storslået design og fællesskab. Tak fordi du så med. Besøg gerne linket i beskrivelsen for flere fordele og ulemper ved Lopesan Baobab Resort. Glem ikke at like og abonnere, så du kan lære mere om hoteller verden over.